Ja, alle sammen godt med på, at vi snakker om sandsynlighed lige nu. Perfekt. Kan I se noget mønster? I det der, vi har skrevet på? Nej, overhovedet ikke. Jo, 7. Nej, men du ved det bare. Hvorfor siger du 7? Fordi vi lavede det i går. Vi lavede det i går, og vi lavede det. Ja. Så vi se sådan 7, og det er sådan en mest chance for. 7 er det, der var størst chance. Lad os se, hvad der er. Hvorfor er der så ikke flere 7 der? Jeg har noget, som er... Jeg har hørt om det, der hedder statistisk sandsynlighed. Ja. Og så sådan noget faktisk sandsynlighed. Altså det er, når man kan regne noget ud. Så man regne ud, hvad det er. Og det siger du 7. Ja. Og så er der, hvis man afprøver, når man efterprøver, så kan det godt være, at det ikke er sådan, det ser ud. Så har man faktisk altså imod sandsynlighed. Den er ikke 7. Det er sådan lidt spøjst. Jeg snakker om det, du har et schema. Ja, præcis. Det er det, vi lavede i går. Det er det, vi lavede i går. Det siger I, at 7, det der er størst sandsynlighed. Ja, 6 og 8, og så 9 og 5. Okay, hvorfor er det lige 7? Det kan du ikke se. Det kan sikkert være et schema. Ja, det siger du. Der er flere muligheder. Ja, kan du prøve at forklare lidt nærmere? Der er større chance for, at terninger sammenlagt giver 7. Det er derfor, det giver 7. Okay, og hvorfor det? Fordi det er lige midt. Fordi det er midt. Okay, så hvis jeg skal slå 12, siger du? Hvad er kombinationen for at slå 12? 6. 6 og 6. Er der andre? Nej. Nå, 7, der er der sådan flere tal. Lige præcis. Chancer. Lige præcis. Med 12, så er der kun én kombination. Med 7, der er mange flere. 1 og 6, 5 og 2, 4 og 3, 3 og 4. Der er også 6 kombinationer. Det kan I ikke se på det her skive. 7 hele vejen ned. Så er der lidt færre 6'er, lidt færre 5'er, lidt færre 4, 3 og 2. Og det samme den her vej. Okay, giver det mening? Det er over. Okay. Nu skal vi så til at spille vores spil. Sivus. Har vi et spil på? Yes. Ja. Hvor skal vi gøre det her? Det kan jeg bare lægge væk. Det skal lægge væk. I vores. Der er det firkantet ind. Og vi skal bruge det, som vi ved om sandsynlighed og sådan noget der. Heroppe der har vi altså øjne, når man står med terningen. Hernede har vi oddset for det. Hvad er odds? Er der nogen? Ved hvad det er? Hvad begreb odds betyder? Ja. Jo, vi får at fortsætte. Ja. Vi prøver lige med et eksempel her. Hvis man nu smider, det her det er jo så, hvad man kan slå, ikke? Der er jo størst sandsynlighed for at slå 7. Det tror jeg, jeg så sætter jeg 50 kroner på 7. Hvis jeg så slår 7, hvor mange penge får jeg så til igen, ud fra den her tabel her? Ja, det er 5 dobbelt. Hvorfor siger du det? Det er præcis. Så det her nede, det er sådan det, man får tilbage. Og det betyder også, at der er størst sandsynlighed for at slå 7. Det vil sige, oddset for det, man får tilbage, er lavt. Og så går det så ud af, det bliver højere og højere herude. 2 og 12, der får man pengene 20 gange tilbage. Okay, forstår I det her system? Ja. Det spillet så går på, det er, at de alle sammen får 500 kroner til at starte med. Så skal man... Nej, fordi man behøver ikke at satse det hele. Så må man satse på 2 tal her rundt. Og det må alle gøre. Det vil sige, at jeg tror på 7, og jeg tror på 8. Så slår man. Det blev 4. Okay, så mister jeg selvfølgelig penge. Hvis den så er landet på 7 eller 8, så har jeg selvfølgelig fået det, der svarer til. Vi bliver delt op i 2 grupper. Der er 4 i hver gruppe. Og vi kører 10 runder. Og det vil sige, at man skal... Altså, hvis man må ikke spille alle pengene på en gang på et tal, for eksempel.
Og når man har taget pengene, så er man ude. Hvis man satser på Og det er lidt ærgerligt. 6 til 8, Så man skal måske overveje lidt, hvor meget man tør satse. 2 til 5, er det 4 point, og 9 til 12. Hvis man sætter dem herop, så vinder man selvfølgelig meget, men der er større sandsynlighed for at ramme den her. Så det må man finde ud af, hvilken taktik man bruger. Vi kører, ja, som sagt 10 runder, og efter de 10 runder, der går de 4 bedste fra de 2 spil videre til den samlede finale, og spiller om hvem der vinder det hele. Ej, det er en konkurrence. Altså, hvad har hun lavet? Der er et spørgsmål. Kan man vinde noget? tænker bare, nu det her, det er jo den statistiske sandsynlighed med at 7 er det, der er størst sandsynlighed for at slå. Men hvis nu vi kigger op på tavlen, så kan vi jo se, der er jo også tilslag i de her lavet. Man kan jo se deroppe, den faktiske sandsynlighed, der kan man jo sagtens slå 9 eller 12. Altså, få endnu flere penge. Så det skal man lige have med i sin overvejelse. Skal man udelukkende satse på en statistisk sandsynlighed, eller skal man satse lidt nogle gange, og måske gå lidt ud og få et højere odds? Det skal vi have med i vores overvejelse, når vi begynder at Det kunne man selvfølgelig godt. Så det der sker nu, det er, at I 4 her, I går herover, og så får I indspil med, og så I andre 5 bliver tilbage her, og spiller. Og